Hej derude, velkommen tilbage til min kanal, og velkommen til den her video. Ligesom at der er så mange andre YouTubere derude, som der har lavet, hvad er der i min taske, eller hvad er der i min skoletaske, eller hvad er der i min håndtaske, så vil jeg i dag lave, hvad er der i min svømmetaske. Der har nemlig været en del efterspørgsel om, hvad jeg egentlig går og har i min svømmetaske som svømmer, så nu tænker jeg, at jeg vil lave sådan en video til jer. Jeg kommer til at have min svømmetaske stående her på gulvet, fordi den er enormt tung lige nu, fordi der er ret mange ting i. Men jeg skal nok lige trække den op sådan her i løbet af videoen og forklare, hvilket rum jeg sådan tager tingene fra, og hvor mine ting ligger henne i tasken. Men lige nu er den mega tung, så jeg kommer til at have den stående på gulvet. Jeg kommer både til at vise jer, hvad jeg har i min taske normalt, når jeg bare skal til træning, men også hvilke ting jeg har med som ekstra, når det er, vi er ude til stævner. Så den er nok primært mest til svømmer, den her video. Men det kan jo selvfølgelig også være, at der er nogle af jer derude, der synes, det er spændende at følge med i, hvad man har i sin taske som svømmer. Og så skal I selvfølgelig blive ved med at se med. Så lad os ellers bare komme i gang med den her video. Min svømmetaske er den her tyrtaske. Jeg kan faktisk ikke lige huske, hvad modellen hedder, men det er den store af den her slags tyrtaske. Og jeg har valgt min i en pink farve, så den er nem for mig at se, når det er, vi er ude til stævner i andre haller, men også i vores egen hal for den sags skyld, når vi er til vores egen træning. Og hvis jeg kunne få lov til at vælge om, så tror jeg måske, jeg havde valgt en sort. Det ved jeg ikke, men jeg synes, den her er mega fed. Og jeg synes, det er voldpraktisk, at jeg kan kende den, fordi der ikke er særlig mange, der har den her model. Dermed ikke sagt, at der ikke er nogen af jer derude, der har den, for det er der. Men generelt er der ikke så mange, der har den her model. Og slet ikke op i vores egen klub, så der er det mega nemt for mig at kende min egen taske. Hvis man kigger på fronten af den her taske, så har jeg på de her smarte nogen mit armbånd til at kunne bippe mig ind i vores egen svømmehal og låse vores skab med. Og så har jeg sådan en lille T-nøglering, bare for at jeg kan kende tasken og vide, at det er min. Og over på den anden side har jeg en hulens masse hårelastikker. Og jeg ved ikke, om det er et generelt problem blandt piger, og for den sags skyld også drenge med langt hår. Men de her forsvinder altså. Jeg hænger konstant nye hårelastikker her på, og alligevel forsvinder de bare. Eller går i stykker som dem her, men jeg gider ikke smide dem ud, fordi jeg ved, at lige pludselig så er den her bare tom, og så har jeg ikke nogen. Og så er det altså bedre at bare bruge en hårelastik, som er en lille smule i stykker, frem for ikke at have nogen overhovedet. Ja, det er lige de ting, der hænger sådan synligt ude på tasken. Hvis vi kigger i det store rum her, det er seriøst gigantisk med i. Så er der sådan en super smart rum her, eller sådan en lomme bagerst i tasken, hvor jeg har det her i. Jeg sætter den lige ned. Det er lidt nemmere for mig. Jeg har et par helt nye svømmebriller i tilfældet af, at mine andre skulle gå i stykker eller knække. Så de ligger bare sådan bagerst i tasken som en reserve, hvis nu at de andre går i stykker. Derudover så har jeg min hårbund. Jeg fortæller, hvor tingene er fra. De her svømmebriller er fra Tyr og er seriøst min yndlings. Det er altid de her slags, jeg svømmer med. Eller den her slags model. Det er lidt forskelligt, hvilken farve sådan jeg tager i forhold til glasset på brillerne. Så har jeg mine håndplader, som jeg vist nok mener er for Speedo. Jeps, det er de. De er for Speedo. De er ret store. De er ret gigantiske faktisk. Men jeg har også store hænder og kæmpe guns. Det var en joke. Så ja, det er bare dem, jeg har. Jeg synes egentlig, de er ret fine. Udover at de har sådan en knæk, så ens fingre kommer til at lægge sådan lidt sådan her, når man svømmer, og det er ikke så rart. Men udover det, kan jeg ret godt lide dem. Så har jeg min træningselastik, og det er fordi, jeg konstant døjer med problemer med min skulder. Nu er jeg faktisk op på, at jeg svømmer alle træningspas, men for ikke så lang tid siden havde jeg en periode, hvor jeg var nødt til at gå op i hvert eneste træningspas, fordi det bare gjorde så voldsomt i min skulder, og så lave nogle øvelser i stedet for på land. Simpelt bare for at styrke min skulder, så jeg kan blive stærk, og det går meget, meget bedre nu. Jeg har ikke nær så ondt overhovedet, og jeg kan gennemføre træningspassene fuldt ud nu. Men det har været min marker gennem et stykke tid, den her nu. Så er den også faktisk bare mega rar at have til, når vi er ude til stævner, så man kan få varmet sine skuldre op. Som det sidste her i det bagerste rum har jeg et par strømper. Og det er et par ankelstrømper, og dem har jeg simpelthen, fordi jeg ikke altid lige synes, det er super fedt at svømme med finner. Eller det er løgn, for jeg elsker at svømme med finner, men nogle gange så synes jeg, de gnaver og er ubehagelige ude på en sådan knyster, hvis man har dem på i for lang tid. Så jeg har et par helt rene strømper, som godt må komme ned i vandet, hvis det er, at jeg føler, at min zoomers lige gnaver lidt for meget. Så er vi kommet til alle de ting, der ligger i selve det store rum her. I det store rum er noget af det første, jeg trækker op mine badedragter, og det er langt fra alle fire, jeg har med hver gang til træning. Det ville være dumt at slæbe rundt på, men jeg synes, det er ret rart, at man lige hver gang kan vælge, hvilken dragt man lige har lyst til at svømme i den dag. Jeg har både den her røde sag fra Arena, og den har jeg også i en sort model. Desværre er den her blevet vold gennemsigtig på numsen, og det er ikke særlig rart, så den svømmer jeg overhovedet langt fra særlig meget i længere, plus at den også er blevet løs. Men det her har faktisk været en af mine yndlingsbadedragter at svømme i. Så har jeg den her badedragt fra Tyr, og jeg kan seriøst ikke huske, hvad modellerne hedder, men den ser sådan her ud. Jeg vil sige, at jeg kunne rigtig godt lide den her i starten, men den blev mega hurtigt løs bagpå, sådan selve numsen. Så nu når jeg lægger og laver vendinger, så rører den bare sådan nærmest ud fra min ryg og lægger bare sådan og flagrer i vandet. Og det er virkelig irriterende, så den bruger jeg ikke særlig meget længere. Men det har været en badedragt, som jeg har været vildt glad for. Den sidste jeg har, er en badedragt fra Funkita. Okay, den ser en del mere grå ud her på kameraet, end den er i virkeligheden. Den er sådan lidt mere sort i virkeligheden. Men så står der egentlig bare Funkita på, og så har den sådan en her nice ryg. Eller jeg ved ikke, hvor nice det er. Jeg synes, den er vildt flot, og det var sådan set derfor, jeg købte den. Men jeg synes egentlig ikke, at det er så rart at svømme med den her måde,
det sådan krydser på ryggen. Det synes jeg ikke er så rart. Og jeg synes tit, at stropperne ligger og folder og drejer på ryggen, og så sidder de hen over i en skulderblad, og faktisk en lille smule irriterende. Men den er bare voldpæn på ryggen. Og så sidder den mega godt på ens numse. Ja, det er de fire badedragter, jeg svømmer med lige nu. Den næste ting, jeg lige trækker op, er en klub t-shirt. Altså en trænings-t-shirt, og sådan en skal vi have på hver eneste gang, vi kommer ind i svømmehallen. Det vil altså sige, at til hver eneste træning skal vi have dem her på, når vi kommer ind i hallen. Og hvis det er, at vi laver dryland også, så har jeg også et par almindelige træningsshorts til. Der er ikke noget klublogo på eller noget, det er bare min egen. Men det er, fordi jeg synes, det er federe at lave dryland i t-shirt og shorts, frem for kun at ligge i badedragt. Og fordi jeg da ikke lige ved, hvad dryland er, så er det bare en form for styrketræning på land. Den næste ting, jeg trækker op, er håndklæder, fordi det er ret nederen at komme til træning uden et par håndklæder at kunne tørre sig med efterfølgende. Så har vi mine finner. Altså mine zoomers. Jeg har de her. Og jeg synes, de her er enormt gode at svømme med. Og det er den der training-modellen. Og jeg ved faktisk ikke, hvad mærket, om det bare hedder swim, eller hvilket mærke det her lige er. Men det er i hvert fald min yndlingsform for zoomers eller finner at svømme med. Så har jeg faktisk ikke mere i hverken det store rum eller det lille rum, som er sådan bagerst her i det store rum. Hvis man kigger sådan foran på tasken, så er der et lille rum her, hvor der kan lægge ting i. Og der har jeg mine konkurrencebriller, som er fra Arena. Eller det vil sige, at jeg bruger dem faktisk ikke til konkurrence længere, for jeg synes ikke, de er så fede at have på længere af en eller anden mærkelig grund. På et tidspunkt så havde jeg dem faktisk på til hver eneste stævne og hver eneste træning, men jeg ved ikke, nu synes jeg ikke, at de er så fede at svømme med længere. Jeg synes, de er sådan ret stive i det. Men jeg har dem her liggende i tilfælde af, at jeg lige pludselig gerne vil svømme med dem igen. Og udover det, så har jeg lige nogle ekstra næsestykker. Sådan nogle slags til de her briller. Så det er de ting, jeg har liggende her i. Så der ligger ikke særlig meget i det rum. Ude på venstre side af tasken har jeg min drikkedunk siden i det her net her. Og så er der sådan et lille rum her, hvor jeg har en myslibar liggende, hvis man lige pludselig kommer til træning og har brug for lidt ekstra energi. Så har jeg en skraber til, hvis man har glemt at barbere sine ben hjemmefra. Så har jeg tamponer, cause I'm a girl. Så har jeg sådan en armbånd, jeg kan bide mig ind i svømmehallen, hvis ikke er der klubtræning. Vaseline til, hvis badedragten gnaver. Så har jeg en næseklemme. Jeg bruger den faktisk aldrig, men jeg har den. Så har jeg et par smertestillende, hvis det går helt galt. Og noget tyggegummi. Og så har jeg faktisk ikke flere ting i det her lille rum. I rummet her foran, gud hvor det let nu, når jeg har fjernet alle tingene ned ved det store rum. Men i rummet hernede, hvor der er sådan net, har jeg alle de ting, der sådan skal lægge og tørre, hvis de giver mening. Så der har jeg for eksempel alle mine badehætter, så når jeg har brugt dem, og de stadig er sådan en lille smule våde, så synes jeg, det er smartest at lægge hernede, så de har en chance for at kunne tørre. Udover det, har jeg faktisk et par svømmebriller, som er gået i stykker. Og jeg kan ikke huske, om det også er dem her, hvor der trækker vand ind i. Det burde jeg egentlig lige finde ud af, fordi ja, så skal de egentlig bare ud. Og så har jeg i et etui her, bare for at passe lidt mere på dem. De svømmebriller, som jeg svømmer med lige nu. Det var alle de ting, der er i det her rum for neden, hvor der ligesom er det her net, så det kan tørre. Og jeg vil sige, efter træningen, når jeg har brugt min badedragter, så lægger jeg dem faktisk også ned i det rum, så de lige kan få lov til at tørre en lille smule mere, end hvis jeg bare prøver dem ned i det store rum her. Hvis vi går videre til det sidste rum, så er det det rum, der er ude på højre side af tasken. Og der har jeg sådan bare alle de praktiske ting til sådan efter træning. Og det, der er ret smart ved det her rum, er også, at det har sådan net, så ting ikke får lov til at tørre hurtigere. Men der har jeg bare min shampoo og balsam. Så har jeg min hårbørste, som er sådan wet brush. Så har jeg en creme fra Naturelle, som ikke indeholder noget som helst parfume. Og den bruger jeg voldsomt meget nu her i vinterperioden. Min hud bliver ret tør, så er det bare lige rart at have noget creme til eftertræningen. Og hvis ens hud først tør ud på grund af kloret og det kolde vejr udenfor, og man får mærker efter sine svømmebriller, så gør det altså sindssygt ondt. Det sviger voldsomt meget. Det gør det i hvert fald på min hud, hvis jeg bruger creme med parfume i. Så har jeg en deodorant og en body mist. Så nu har I set alle de ting, som jeg vil have med til en helt standard normal træning. Men så tænker jeg lige også skal se, hvad jeg vil have med ekstra udover, hvis det var, at vi skulle til konkurrence. Det er faktisk lidt løgn, fordi jeg indendørs sko har jeg også med til, når vi laver dryland, altså styrketræning indenfor. Men ellers så har jeg dem primært med til, når vi er ude til stævner og går rundt ind i en halv en hel dag, så får man altså ret ondt i fødderne. Så er det bare lidt rarere at have nogle indendørs sko på. De her er fra Nike, og jeg elsker farven på de her sko. Og så har jeg selvfølgelig min konkurrencedragt, som er fra Arena, og den ser bare sådan her ud. Den er blå og ret dyr, faktisk. Eller det ved jeg ikke, man kan selvfølgelig godt finde nogle dragter, der er dyrere, men jeg synes, den var rigeligt dyr. Så har jeg sådan her håndklæde for tyr, som er et stift håndklæde, når det er tørt, men mega smart og mega blødt, når det er vådt. Så kan man nemlig bare tørre sig med det her håndklæde, og så vride det, tørre sig lidt mere, vride det, og til sidst er man tør og
Man kan bare vride det her håndklæde. Så man kan ligesom blive ved med at tørre sig med det her håndklæde frem for et almindeligt håndklæde, som ligesom bare bliver drivvådt på et tidspunkt. Så har jeg også vores klubtøj, eller klubdragt, med til når vi er til stævner, bare for at kunne holde sig varm. Og så tror jeg faktisk ikke lige, at der er mere. Selvfølgelig er der også nogle ting som myslibarer og mad, slik, måske noget energidrik, en eller anden form for sukker. Men det var i hvert fald alle de ting, jeg har i min svømmetaske, både når jeg skal til træning, men også de ting, som jeg har, når jeg skal til konkurrence. Jeg håber, I kunne lide den her video. Jeg synes, det var en lille smule spændende at se, hvad jeg havde i min taske. Nu vil jeg ellers bare pakke det hele tilbage i tasken og gøre klar til, at jeg skal til træning i aften. Hvis du selv er svømmer, så må du meget gerne kommentere det ned i kommentaren, så jeg kan se, hvem af jer derude, der følger med, som er svømmer her på kanalen. Og så vil jeg bare lige sige, at jeg har faktisk også en snorkel, og så er det sådan, at vi har poolboys og plader op i hallen, så det behøver vi ikke selv at slæbe rundt på. Bare lige for at sige, at de ting har vi også, men de er op i hallen. Jeg håber ellers bare, at I har det mega godt derude, og så håber jeg, at I vil give den her video et kæmpe like og abonner her til kanalen, hvis ikke I allerede gør det i forvejen. Og hvis I har nogle videoidéer, må I også meget gerne kommentere dem ned i kommentaren. Tusind tak, fordi I så med. Vi ses ellers bare i min næste video.